mad på 20 minutter. Hvorfor det? Der er jo mange dage, man kommer hjem, og der er skrigende unger, der løber rundt. Og det gør jo, at vi jo selvfølgelig også vil bruge tid sammen med dem. Og måske ikke hver dag bruge så meget tid i køkkenet. Så derfor er den her serie jo også kreeret til. Mange tror, det er løgn, men rigtig mange kokke elsker for eksempel sådan en sønderjysk pølse her. Jeg tager to sønderjyske pølser, og der er et halvt løg. Det lader vi stege sammen med et fedt hvidløg. Og det er igen den her med, at vi gerne vil tilsætte lidt smag ned i fedtstoffet, som så giver smag til emnet. Løget kan vi så bagefter bruge som, jo, som tilbehør, som garnityren. Jeg tager lige en lidt overdimensioneret kniv, og lige laver et par prikker, sådan så de ikke springer. Nu har vi sat det her over. Jeg synes så, at vi skal have en lille smule Dijon-sennep her i bunden. Gør det lidt hyggeligt, og det er da også dejligt at gøre det lidt pænt. Kapers, som er dejligt saltet, og så bruger jeg lidt soltørre tomater. Det er sådan nogle ting, man har i køleskabet, man kommer hjem i. Det har været travlt, og chefen har været sur, og du gider ikke spise råkost i dag, vel? Så du skal sgu have noget god sønderjysk pølse. Vi har lige lagt dem over, faktisk. Man skruer ned, sådan så at vi kan følge med, uden det brænder. Jeg kan også godt lide de her små, syrlige cornichoner. Så dem tager vi også lige og putter lidt på. Og hvor der allerede nu har der vist sig en lille symfoni af lækkerier. Så giver jeg den lige noget dejlig karse. Altså det her har taget altså vitterligt, selvom vi har fået anrettet, og vi står og leger lidt her og putter på, så har det her jo altså ikke taget mere end måske 10 minutter i alt, med at få alt frem, få alt lavet. Og lige pludselig så har du fået en gang pølse, som lige pludselig ser indbydende lækker ud. Drysser med en lille smule karry. Velbekomme.